over det, for han kommer fra Jylland. What? Det var, altså, det var fedt at være solist, men det er også pisse fedt at være en gruppe. Og især når det er med en knejt, som man elsker og altså, har det pisse godt med, så er det jo altså, så er det skide godt. Det er vi, ja. Ja. Men, yes. Først, vi tænkte om hinanden, da vi mødtes første gang, det var til workshoppen, så kommer så mødes vi alle deltagerne jo der. Så kommer Axel ind som den allersidste ind ad døren. Og så står jeg der og har snakket med alle deltagerne ind og sådan noget. Så kommer han ind, og så ser jeg ham, og så tænker jeg bare, der kommer en lækker fyr ind. Du er ikke sådan, hej, meget sådan. Hej, hvordan går det? For han kommer fra Jylland. Og allerede derfra, så klikkede vi, og det var skide godt. Vi får rigtig mange søde beskeder, det gør vi. Både musikalsk og ja, fra alle veje, kan man sige. Ja. Ja. Folk er søde. Vi er mega glade. Altså, det var selvfølgelig ikke fedt at blive valgt fra. Man blev ked af det og skuffet på sin egen vejen. Man ville jo gerne gå videre som solist, og så var det jo der, hvor det var mig og Axel, vi begge tænkte efter, vi røg ud. Jamen, var det lige der, man skulle gå i en gruppe sammen, eller vil man helst blive som solist, og så lade være med at gå i en gruppe? Jamen, hvis det er, du kommer hjem, så skal jeg da fandme også komme. Og så står vi jo derinde og håber på at blive sat sammen, og det blev vi så. Og så til sidst på dagen fandt vi ud af, at vi gik videre sammen. Og det var kun det, at vi blev sat sammen, at vi sagde ja til det. Fordi ellers så havde jeg været sådan, så skulle jeg ikke gå i en gruppe, hvis ikke det havde været meget. Det skulle ikke være en eller anden forceret sådan konstellation. Altså det var fordi, det føles rigtigt. Det var fordi, vi allerede inden havde snakket om, at vi gerne ville spille sammen. Så det var derfor, det var... Altså, så det er mega fedt at stå her nu. Vores største konkurrent, det kan vi slet ikke snakke om. Altså, alle er jo psykopat dygtige i år. Vi er alle konkurrenter, men vi er også alle sammen mega gode venner. Så det bliver mega mærkeligt fredag, når der er en, der skal hjem. Det er nok mest på mig. Altså, jeg tror ikke, det bliver et problem. Jeg kan godt forstå det, fordi til min 5-tier, der kunne jeg ikke engang få luft. Det var så også første gang, jeg stod foran sådan et publikum, og siden da, der har jeg arbejdet helt vildt meget med det. Og så står jeg her med Magnus, øver, har en masse prøver og sådan noget, så jeg tror ikke, det bliver et problem. Jeg tror bare, jeg glæder mig helt vildt til at gøre det på fredag. Specifikt ham, sådan, altså, han kunne godt lide os begge to. Det er ikke fordi, han har sagt til os, I kan ikke synge, og så er vi blevet sat i en gruppe. Han kunne godt lide os begge to, han sagde, at vi begge to havde en unik lyd og alle de der ting. Jeg tror, vi er nervøse for kommentarer generelt, men ikke specifikt Thomas. Selvom han smider os ud til 5-tier, så har vi stadig al den dybeste respekt for ham som person. Ja, helt sikkert.